på arbejder du i is? Jamen, det er et dejligt materiale at arbejde i. Det er en... vi bruger det sådan til buffeter og præsenterer på madbord. Og derfor er det, laver vi sådan noget til at fremhæve maden og madens skønhed. Laver vi nogle skulpturer. Laver det i is og chokolade og karamel og ting og sager. Ja, du var der sikker, at jeg blev glemt. Den var 5. Så det skal lige blive til en fisk på et tidspunkt. Ja. Hvad betyder det for dig, at det er sådan et forgængeligt materiale? Det er charmen ved det. Ja. Det er det samme, når en konditor vi laver kransekage eller overflødeshorn. Jamen, det bliver også spist. Så ja. Det var til min foranværende direktør. Det var til hans jubilæumsfest. Så lavede vi Whisky on the Rocks, sådan en 3 liters whiskyflaske, som lå her foran en skulptur. Så det var den sjoveste. Ja. Alligevel, når man er tæt på det, så er det, ja, så er det både det varme, man får varmere af det, så er det også meget koldt. Ja. Så man skal have gode bukser på alligevel, når man har haft gang i motorsaven. Ja. Så jeg grovparterer det med motorsaven, og så går jeg i gang med at finjustere det nu her. Jamen, nej, fordi man kan, bare man bruger sin fantasi, så er is har sin charme på den måde, at den arbejder med mig, fordi at den smelter, og så er det lettere at komme ind til den. Den har stået og lige bliver tempereret i køleskab, så nu er det ligesom høvel ud i smør. Så om man har arbejdet i smør eller i noget andet, det er op til en selv. Jeg ved ikke, om du vil se fisken. Ja, det er fisk her, og så kommer lige sådan en... Så jeg er sådan kun halvvejs færdig. Ord på jeres forestilling. Hvad handler den om? Jeg kalder den jo Drømme og stemmer fra menneskenes hus. Så det er et forsøg på at lave et øjebliksbillede af mennesket. Mm-hmm. Hvad mennesket er for et dyr. Og gøre det ved hjælp af stemmen, af den menneskelige stemme. Så vi har både sådan optaget elektroniske stemmer, og så har vi vores egne stemmer, som vi bruger. Fordi jeg har sådan en mangeårig passion for den menneskelige stemme. Og stemmen har så mange farver i, så den kan afspejle alt det, vi indeholder som mennesker. Både det smukke og det grimme og vores frygt og vores mod og alt mulige ting. Så det er den her blanding af altså stemmernes hus, at du træder ind i mennesket og hører menneskets stemmer.
Og så har jeg været ret inspireret af en gammel fotobog, jeg har, som jeg fik helt, der var helt barn, som hedder The Family of Man, som er billeder af mennesker fra hele verden. Den blev lavet efter 2. verdenskrig, hvor man også stiftede FN, og prøvede at love hinanden, at nu skulle vi aldrig nogensinde lave sådan en krig mod hinanden og slå hinanden ihjel. Så stiftede man FN, og så lavede man menneskerettighedserklæringerne også, som vi hører dele af her. Jeg har været ude og optage forskellige mennesker fra forskellige lande og kulturer, og så siger de bider af den her faktisk meget smukke menneskerettighedserklæring fra 1952. Og så mixer vi det, prøver vi at mixe også med sådan grundstemninger af mennesket, altså krig og sorg og kærlighed og ømhed og frygt, mørke og lys. At lave sådan et montage af mennesket. Indtil hans eller hendes skyld er godtgjort i henhold til lov ved en offentlig retshandling, hvorunder han eller hun har fået alle de garantier, der er fornødne for hans eller hendes forsvar. Ingen må anses for skyld i noget strafbart forhold til national ret. Der skal heller ikke kunne idømmes strengere straf. Udføre hakulægen. Hver har opgået ligeberettet krav på en retfærdighed. Inspirere sindslidende, altså os, der hører stemmer, eller dem, der hører stemmer. Ja, fordi det er jo også helt alt det, vi rummer som mennesker. Galskab og visdom og lys og mørke og frygt og forskellige stemmer, vi hører udenfor eller indenfor i os, hvad vi nu gør det. Mm-hmm. Så ja, det kan man godt sige. Ja. Og så prøver jeg at skildre det som, at det er alt sammen menneskeligt. Det hører med til menneskeheden, ja. Det hele. Ja. Det er jo ikke en forestilling, vi laver, men som har én historie. Det er også lagt op til, at I kommer herind, I mennesker, og så hører det, som I kommer i tanke om, som I sanser. Mm. Jeg skal lige spørge dig, det der, hvad du siger, det handler om grundstemninger, fordi det er jo egentlig noget teater uden sådan plot i almindelig forstand. Ja. Men prøv at fortælle om de der tanker, I har gjort, men det taler jo dybere til sanserne, synes jeg faktisk. Ja, du har ret. Det er ikke sådan en lineær historie fra A og så til B. Det er som sådan en montage, eller det er som det kan bevæge sig i vores drømme, eller også kan man sige, som på menneskevejen, når fra vi bliver født til vi skal herfra, til vi dør, så møder vi på en eller anden måde alle sammen. Vi møder
steder, hvor vi er meget bange, eller vi bliver meget glade, eller vi er forelskede, kærlighed, vi mister, vi er udsat for sorg. Nogle af os kommer i krig, skal flygte, nogle af os får gaver, møder glæde. Alle de der sådan grundelementer, som vi møder i menneskelivet, dem har vi forsøgt at lægge ind i den her rejse, som forestillingen er. Ja. Hvis du hører noget, der minder om lyden af en flod. Noget, der minder om et landskab nedsunket i angst. Bål mellem stenene. Nøgne silhuetter siddende på huk. Med gule og sortmalede både, som sejler ned ad floden. Så tror jeg, du er godt på vej. Men hvis du så også hører smagen af brød. Eller et strejf af fingre. Eller skyggen af en hest. Jeg kom også til at tænke på, det kan være, det lyder lidt mærkeligt, men jeg kom også til at tænke på det der med at ligge i mors mave. Og ja, ja. Det synes jeg var dejligt, du gjorde det. Ja. Gjorde det der undervejs. Ja. For det er også en ting, vi laver den her hule, som er trædet ind i en eller anden urhule, hvor måske din første hule, du oplevede, det var din mors mave, ja, hvor du har ligget og lyttet til hendes hjerteslag og blodet, der bølgede, ligesom vi hører havet her i rummet også. Ikke? Ja. Og du hørte din mors stemme, og du hørte stemmerne udefra også. Ja. Det var dit første møde med det at være mennesker og det menneskelige. Ja. Så det er jeg glad for, at du kom til at tænke på. Du er med mit tripon. Vamos a engañar a la lechuza y engañar al coco que ya no asusta. Duerme mi tripón, duerme mi tripón. Ya se fue la tarde cansada y llegó la noche fresquita y muda. Duerme mi tripón, que mañana el sol brillará en tu cuna y te contará cómo fue que un día venció a la luna. Duerme mi tripón. Se fue la tarde cansada y llegó la noche fresquita y muda. Duerme mi tripón. Abrirá tus ojos la luz del alba y te enseñará ríos y caminos. Y la montaña, duerme mi tripón, duerme mi tripón.
Hvad er I? Et stort spørgsmål. Altså, vi er jo tre forskellige mennesker i hvert fald, fra tre forskellige steder, og laver noget kunst, som i det her projekt har lidt af os alle sammen i sig. Mm. Okay, er det 31 måneder? Hvad betyder det? Jeg sagde, at vi er tre, og der er 100 ting. Så det er en rimelig simpel årsag til navnet. Mm. Og så er det også i øvrigt antal døde kinesere, der bokser opstanden på sit højeste. Det er måske sandt. I kan tjekke det, Wikipedia, hvis I tror på det. Jamen, hvordan fik vi det? Vi sad jo og snakkede lidt om det, altså, vi har jo alle sammen arbejdet med lyd på et eller andet niveau. Og du havde lavet nogle noise-koncerter, hvor vi havde været lidt henover. Og så jamen, på et eller andet dag, så fandt vi på det her med, at det kunne være spændende at se, hvor meget man kunne samle sammen. Og hvor meget elektronik, og man kunne få det til at fungere på en anden måde. Hvordan kommer du ind i det? Jamen altså, jeg har jo været med til at lave det. Vi har jo lavet en, vi har jo fået en aftale ude ved det glimrende sted, der hedder Averhof, ude i Skyby. Nej, Risskov. Ja. Hvor simpelthen hver gang vi smider et elektrisk apparat ud, enten det virker eller ej, så kører de det derud. Så der har vi været ude og fylde trailerne et par gange. Så det er jo meget sjovt at se, ligesom, hvor meget der skal til, for man ikke gider at have noget længere. Ja, fordi altså, tingene virker. Der er mange af deres funktioner, som måske ikke virker, men man kan da jo konstatere, at der går en elektrisk impuls igennem dem, så et eller andet sted virker de, vil jeg sige. Og de virker også til dette formål, som I nok selv har registreret. Jeg synes for mig, altså nu har vi jo arbejdet på det her en måned, og nogle af gangene, hvor vi har siddet hernede den sidste uges tid, der har jeg siddet derinde og ligesom nydt det, og haft det som sådan en terapeutisk interessant måde at høre det på, fordi jeg ikke genkender den komposition, som vi har lavet, og det er uforudsigeligt for mig, selvom jeg har lavet det. Og det tror jeg også, der er nogen beskuere, der får den oplevelse af, at jeg kan sidde derinde og faktisk synes, det er en ret interessant og lytte til det her virvar, som det også kan være, men også, at det måske kan i perioder synes, det er enormt interessant og lækkert at lytte på. Jeg får lyst til at danse til det, fordi det minder mig lidt om noget dans, jeg går til, eller har gået til. Noget afrikubansk dans. Og jeg får lyst til at danse, altså lave de bevægelser, lave de der ting og gå ind i en trance nærmest. Trance. Altså for det første, når man kommer ind, så er det helt vildt provokerende og helt vildt højt. Men efterhånden, så kommer man jo ind og mærker frekvensen og mærker musikken og finder ud af, at der er noget melodi i eller der er noget. Og så får jeg lyst til at bevæge og danse.
Det er også rigtig godt. Det er jo netop altså forskellige beskuere, ikke? Jo, jo. Altså at der er nogen, der kan relatere til det på andre måder, og det må man jo tage med. Det er jo fedt, når det så er på den positive måde, kan man sige, ikke? Der er svært ikke så meget plads, også når det er negativt. Men man kan sige, dem, der går umiddelbart efter, de har stukket hovedet ind ad døren, de har ligesom også forstået det. Altså, de har forstået det lige så meget som dem, der bare har lyst til at lægge sig ned derinde, og så bare ligge derinde i 2 timer. Ja. De har så ikke lige været ude for endnu, men det kommer helt sikkert. Det kommer det helt sikkert, ja. And everybody can come and paint on it. And to get the people involved, to get them to want to paint, you can't just leave a blank canvas there. So I had 2 guys paint all over me. Yeah. And I actually had an Ingangstrakt on, but all the paint went through it. And then I just laid down and I made angels, you know, like kids do in the snow. And then people have just been coming, and kids, a lot of kids are painting, which I think is great. So it's projects only for today? It's just for today for the opening, and it's for Open Door. Open Door is a bunch of artists. We're about 80 artists that are in Aarhus, and we have open studios 1 weekend a year, and we have an exhibition in Musikhuset. So we did this because we're having a contour, an office down here. So when we move into the office, then all the people that are moving into Gosbanen have a chance to do something for the opening.